Jobbeskolen kommer ud og taler med de unge om, hvad er det egentlig, de må? Hvor lang tid er det, de må arbejde i en vagt? Hvad er det, de må løfte? Fordi mange af de unge, de ved det simpelthen ikke i dag, så derfor skal Jobpatruljen ud og snakke med dem. Vi bliver taget godt imod de fleste steder. Vi har et par enkelte sager, som vi skal følge op efter nu her, hvor Jobpatruljen er overstået. Men stort set så er det gået rigtig fint.